I den her video vil jeg kort vise dig, hvordan du ændrer på rækkefølgen af dine funnelsider herude i venstre side. Her har du f.eks. en squeeze page og en tagside, men det kunne være, at du havde en lidt længere funnel, hvor du havde nogle opsalg eller et downsell eller et eller andet. Det vil sige en masse sider dernede af. Og det kan være, at du vil lave om på rækkefølgen i det, og det er egentlig super nemt. Du tager bare fat i den, og så trækker du. Og hvis du fortryder, så trækker du den bare tilbage. Du har et par andre muligheder her fra venstre menuen. Du kan duplikere en side, for eksempel den her, hvis du gerne vil split-teste den, og have en side, de ligner hinanden, men der er to forskellige overskrifter for eksempel, eller nogle forskellige farver, eller noget grafik, eller en anden video. Og så kan du faktisk teste og se, hvilken en, der virker bedst. Det kommer vi ind på i en anden video. Og så kan du slette siden igen, hvis du er træt af det, og der beder den dig om at bekræfte, så det er meget rart, at den ikke bare sletter. Og så har du sådan set ikke flere muligheder herude i den her venstre side, andet end at trække rundt med dine funnelsider, duplikere dem eller slette dem.